Og nogle af jer kender jo til den her lange proces, vi har haft med Naturpark i Skive Kommune. Det er helt tilbage fra, jeg spørger, jeg er 13 10. Eller 10. Det er mange år siden. Og det er fordi, man skal leve op til nogle specielle krav, når man er en naturpark. Jeg skal ikke komme ind på alle sammen, men et af dem, det er, at det skal være frivillighed. Så lodsejeren skal være på frivillig basis. Og det er faktisk så vigtigt, at vi har fået skrevet det ind i kommunens kommuneplan for den her årrække. Fordi det her frivillighed, det er noget, som vi vægter meget højt. Og jeg synes, nu er det ikke jer, der er lodsejer, så men når jeg ofte er ude hos lodsejer, så snakker jeg meget om det her med frivillighed. Fordi når man siger naturpark, så tænker folk nogle gange også nationalpark, eller naturnationalpark. Og de to andre naturnationalparker og nationalparker, de er jo under den danske lovgivning. Så der er kommet nogle restriktioner på de arealer, som ligger inden for en nationalpark eller en naturnationalpark. Men sådan gælder det ikke i danske naturparker. Det er på frivillig basis, så man bestemmer selv, hvad der skal ske på ens arealer, hvis man er med. Så søgte vi her i foråret om at få en selvstændig naturpark ude i Sønderland. Og det har vi fået. Nu har jeg taget lidt kort med. En af steder, så har jeg nok tænkt, at jeg skulle stå og pege på et kort, men jeg har faktisk også lige printet ud, så I måske kan kigge sådan 2 og 2. Så måske eller at vores nye naturpark Sønderland ligger heroppe i den øverste halvdel. Og så er der noget andet grønt hernede også, der også er aftegnet. Det er sådan en anden naturpark Flyndersø. Så der er ikke særlig lang afstand mellem de to naturparker. Når vi mødes i netværket for de danske naturparker, der er der en 12-15 af i hele landet. Så plejer vi altid lige, vi kender hinanden. Nu plejer jeg lige at sige pænt på dag og præsentere og fortælle lidt om vores naturpark, så det kunne være, der var kommet nogle nye til, eller nye medarbejdere. Så er der altid sådan en stående kamp mellem naturparkerne. Naturpark Lillebælt plejer at sige, at vi er den største naturpark, og det er det, fordi de har taget en masse af det marine miljø med omkring Lillebælt. Og Christiansø plejer at sige, at vi er den mindste naturpark, og det er det også, for det er hele Christiansø, der er en naturpark. Og vi har så altid slået os på, at vi har været dem med det længste navn, altså Naturpark Flyndersø og Sønderland Vig. Men det kan vi ikke mere nu, fordi nu har vi jo 2 naturparker. Men vi kan selvfølgelig slå os på, at vi er den eneste kommune i Danmark, der har 2 naturparker. Det er der ikke andre, der har. Og det havde jeg ikke tænkt over, var noget specielt, men faktisk Svend Åge Westphalen fra Friluftsrådet, som er ham, man vil kalde Mr. Naturpark himself, det er ham, der står for det. Han roser faktisk Skive Kommune rundt omkring i landet, for at vi faktisk har oprettet 2 naturparker. Fordi der har været nogle lodsejere og nogle borgere og nogle grupper, som gerne vil have den her ekstra naturpark. Men det vi også kunne slå os på, det var jo, at vi jo er den kommune med 2 naturparker, hvor man kan kigge fra den ene naturpark til den anden. Og, man vil også, og hvis man kaster hårdt nok, så kunne man nok også kaste en sten fra den ene til den anden. Men nu har vi fået oprettet, og vi har selvfølgelig håb om, at på et eller andet tidspunkt, at vi kan få koblet dem sammen. Så nu skal vi jo, fordi det har været så lang tid undervejs, det her projekt, så er vi blevet enige om, vi skal finde ud af, hvad er det, vi skal slå os på i forhold til de andre naturparker. Og der havde vi et konsulentbureau fra København, et arkitektbureau, men de laver ikke tegninger og huse, de laver oplevelsesturisme og er med til at brande det. Dem fik vi til at kigge på vores område og sige, hvad kunne være relevant at lægge vægt på for vores naturpark, nogle af 2 naturparker. De havde en masse af folk, de er dygtige, det er dem, der har lavet Cold Hawaii, og de har lavet en masse andre store naturparker. De ved rigtig meget, hvad de snakker om, og har lavet en plan op, hvor jeg tænkte, hold op, hvordan skal vi nogensinde komme i mål med det her. Men heldigvis så er der nogen i baglandet, og dem, som har ventet længe på, at vi skulle have en naturpark, de var også ved at blive lidt utålmodige, og så blev vi enige om, at vi skulle ikke tage at gribe nogen af de lidt lavest hængende frugter først, så da vi får lavet noget ude i vores naturpark. Og konsulentbureauet, de har peget på en række forslag, man kunne arbejde med. Vi har valgt at pille 3 ud til at starte med, og det er noget omkring infrastruktur og aktiviteter, der er til glæde og til gavn for lokalsamfundet. Vi har en opfattelse af, at det er rigtig interessant, hvis de ting, der bliver lavet i kommunen og i Naturparken, det er noget, der vokser op nedefra. Og de borgere, som er her mest, det er noget, de kan bruge. Så vil vi gerne fokusere lidt på det, som konsulenterne kalder for outdoor-turisme. Jeg ved ikke, om det skal forstås på den måde, men altså gøre noget for de gæster, der kommer til området, som interesserer sig for natur og friluftsliv. Du må lave noget rekreativ infrastruktur, som guider dem hen på nogle af de steder, vi gerne vil vise frem, som er interessante, som både på national plan, men også på i hvert fald skandinavisk plan.
Og det allervigtigste, eller måske for mig det vigtigste milepæl, det er, at vi vil gerne lave noget for børn og unge, eller børnefamilier. Det, som Skive Kommune har været rigtig god til indtil videre, det er, og nu ved jeg godt, det er et dumt eksempel, for man står faktisk lige det sted, som er målrettet børn. Men det er der ikke så mange af. Og generelt så har det været lange vandreruter, det har været 5, 10, 15 kilometer. Og det er jo det, jeg vil kalde det, det er jo til for entusiasterne, dem der virkelig gerne vil gå. Og dem der er fugleinteresserede eller naturinteresserede, de skal også nok komme ud af sig selv. Så kunne vi gøre noget for børnefamilien, som gjorde det nemmere at komme ud, altså at de havde en årsag til at komme ud. Og der har vi så heldige, at Anders, som I kender om alle sammen, Anders Arnfeldt, han siger næsten aldrig, han siger faktisk aldrig nej, når vi kommer med nogle forslag til det, vi kan lave. Han er meget interesseret. Så der har vi valgt at fokusere på nogle områder omkring Hostrup Hovedgård, og så ned omkring Pumpehuset. Jeg ved ikke, kører I sydover, når I skal rundt, eller hvad? Nej, ikke. Hvis vi starter op ved Hostrup Hovedgård, det er jo lige herovre, der er der den her Ellesum, hvor der er et boardwalk ud til en vandrerute, så man kan komme ud til stranden. Og vi har altid syntes, at den har været alt for kort, det boardwalk, fordi det er faktisk en rigtig, rigtig fin natur, man går igennem, og man går ligesom lidt hævet over det vand, når det nu er der. Så der har vi sat i værk, at vi gerne vil have opstillet noget kunst ude i boardwalk, eller ude i Ellesum. Og det har vi lige fået tilladelse til, nu er der så en høringsperiode på 4 uger, men når det er overstået, så tænker vi går i gang. Der har vi grebet fat i Poul E. Nielsen. Kender I ham? Det går ud fra jer. Han er rigtig dygtig til at se nogle ting, og han fanger lige pludselig, at det der med Ellesum, elvefolket og fortællinger, savnhistorier, det er også noget, som Naturparken skal understøtte i kulturhistorien. Så han laver 3 ellepiger i det, der hedder, jeg tror, det hedder letbeton. Det er jo det, jeg tror, det er noget cellulosefiberarmeret beton. Det er det, man også bruger, her, jeg må fortælle, i Randers Regnskov, når man laver kunstige træer eller kunstige klipper. Det vejer det hul, og det vejer ingenting. Det kommer han til at lave, så det ligner ellestammer. Så det bliver sådan lidt svære at få øje på. Så kommer de til at stå i en cirkel lidt inde i ellesumpen, hvor de så danser, og der er hul i ryggen. Så kan det være, der er nogle fugle eller flagermus, der på den der. Men tanken er lidt, at man skal gå igennem den her ellesump, og så ikke helt vide, hvor de er hen, i hvert fald ikke første gang. Så man skal også gå og kigge lidt, og ligesom forlænge den tur igennem ellesumpen. Så det er en af tankerne, der er. Og det kunne også være målrettet børnefamilier, men også dem, måske der kommer brugere, der kommer op fra Hostrup Strand og hvad det hedder, Hostrup og den længere ud, den hedder heroppe. Det er en af tingene, vi godt kunne tænke os. Så lige syd for Hostrup Hovedgård, der ligger der 2 gamle malkehus på hver sin side af vejen, når man kommer. Og især når man kommer sydfra, så ligger det ligesom som 2 indgangsportaler til Naturparken. Den ene af dem, den er noget bedaget, den bliver brugt til hesteopbevaring, skulle jeg til at sige, hestely. Men den anden, altså den på højre side, når man kommer sydfra, den er nogenlunde i stand. Så den har Anders sagt, den kan vi godt bruge. Og vi har lavet en 10-årig brugsaftale. Der er lige nogle tilladelser, der skal i en landzone. Der er masser af administration, når man skal have sådan noget. Men tanken er, at vi gerne vil lave et udvidet madpakkehus og formidlingshus. Så man kommer ind i læ og spiser madpakke. Hvis vi er heldige, så laver vi et par terrasser på sydsiden og på østsiden, så man faktisk også kan sidde og kigge ud over Wien i læ og sol. Det tænker vi, det kunne være en rigtig fin idé. Så er der nede ved Pumpehuset, som vi kender, der oplever vi tit, at der står rigtig mange fugleinteresserede, og når vinden er dum, så står de sådan op langs Pumpehuset og skylder sig, fordi det er rigtig koldt. Pumpehuset, det er Anders', så der har vi gået med tanker om man skulle lave en svalegang på 3 af siderne, så man kan komme op, stå i læ, stadig måske, så man ikke støder hovedet mod tagskægget, men kan stå i læ og kigge ud over Wien, og på den anden side kan stå og kigge ud over fjorden på dem, der er fugleinteresserede. Og så har der været et ønske om, at vi helt ude for enden af kanalen skulle lave en fugleobservation også. Men ikke som sådan et tårn, men bare lige en forhøjet platform på en 50 cm, så man lige kommer op og kigge ud over rørskoven for de fugle. Så det er også tanken. Og det er jo selvfølgelig ikke til børn, men det næste, der kommer, det er til børn. Fordi nogle af de vandrestier, der er herude, de er temmelig lange. Så vi har tænkt os at lave sådan en kortere rute, som vi har valgt at kalde børneruten. Den bliver på 2,5 km. Og det skal blandt andet tage udgangspunkt i den store blå cirkel, der er hernede. Der går stien i forvejen, men lige
syd for stien, der ligger der sådan en skovbevoksning. Og der var tanken, at vi ville slå et spor inde i skoven måske 5 meter inde. Slå et spor parallelt med vandrestien. Så kan mor og far gå ude på vandrestien, og så kan børnene rende inde i den skovsporet, hvor der bliver lavet sådan nogle simple balanceting. Jeg valgte at kalde det Tarzanbane, men det bliver jo ikke noget op at hænge. Der er noget med noget sikkerhed og godkendelse. Så vi laver noget simpelt, men bare for at inspirere til, at børnene kommer lidt med ud. Så har vi et stort ønske om at få lavet en trækfærge hen over kanalen i forbindelse med den her børnerute her. Det tænkte vi også kunne være et godt tillægsbød. Er I så forpustet, I slækker nogle spørgsmål? Det var en fed idé at lave de der med de ellepiger der. Det er næsten ligesom, hvor man skal finde tolden ud i stoffet. Ja, lige præcis. Og kunsten er jo, at det ikke bliver noget, man holdt op springer i øjnene. Jeg tror, han har snakket om, at håret og skørterne skulle laves i noget bronze, eller noget bronze kobber, måske kobber har nok været, som så selvfølgelig med tiden skifter kontur også. Og vi var, altså, Paul er virkelig kreativ, hvor vi var ude og snakke om, man kunne også lave det sådan, at fordi han laver det i sådan noget, stammelignende materiale, kunne man lave nogle huller, og så tage noget mos, noget jord og noget mos og smide op i, og så på tid, så det bliver sådan, man kan godt lave det, så man skal lede efter det. Det kunne egentlig være meget god idé.